Step right up. Go! Made it. First blood. Go, Smolder. Go, Smolder. You see that, Braustein? First time, Spyro, and we do the thing. We do it. We do it. Little dirtling. An enemy has been slain. One more time. Look out. Nej, jeg skulle ikke have dobbelt ved. Fuck, jeg er en idiot, jo. I'm a little bit strong, you know. Men jeg synes også, Sire er stærk, så der er ikke sådan... Altså... Jeg fik hende! What? Yeah. Let's go! Åh, oh, han døde næsten. Nej, du fik ham! Friend. Jeg pusher top, tror jeg. Nej, han er ikke. Åh, undskyld. Hvor er han også? Ja, det er et godt spørgsmål. Okay, nej. Okay. Nice. She's not getting away this time. There's so much room to run around. Lad os prøve bare sådan, Chris kommer tilbage lige om lidt. We don't want to be here for her. Jeg tænkte bare, at det tvinger lidt Morgana til at lade være væk. Jeg kom lige ind for tower range, og jeg havde ikke troet, det var så langt ude. Hvad du gør den, Mads? Yes. Jeg er på den. Hvor kan vi det? Der er ikke mere mave. Jeg kan holde hende. Der er nogle ord til den, jeg kan holde. Så lad os dræbe den så hurtigt, vi kan. Nå nej, fucking beast. Du der på scenens flyd, så jeg bare går og smæk den lidt op. Kan du angribe ham på den anden side af den? Jeg prøver. Jeg kommer over. Fuck. Så
say no, they know. Nice! What kill did I? In Flashville? Nice! Hey, what? Pick us then? Yeah, I'm the gen. Jeg har fået tændt den her, her. Kassen her. Hvor der ligger nogen her. Ja, men jeg skal bare lige Jeg har fået hele min backpack op med blades, så det er overkill. Jeg smider lige nogle af dem, jeg har 16 af. Og vi skal afsted nu. Jeg tror, jeg skal holde mig for sniperne. Nå, no, du er the chief. Den kommer da okay langt. Ja? Yeah? Eller bounce, den kommer okay langt. Jeg synes, det første Warzone, der kom ud, var fucking god til, men det spillede også virkelig meget på PlayStation. Så, kom herhen, Bromstein. Jeg er ved PlayStation. Ja, jeg kommer. Du er lige der. Du er egentlig der. Og jeg kan ikke... Jeg kommer til at åbne mappet op. Nej, lige her. Hov. Nej, der er ikke engang meningen, jeg skulle bruge det her. Der er en lige der. Og så er der en derinde, der er en der. Med smoke. Den. Ej, jeg rammer. Lad os splash ham. Oh, han er op. Ja. Hvor er han? Ej, han er oppe i vinduet, hvor det er dumt af mig. Ja, du kunne nok have sniper ham. Ja. Jeg er grund til at trykke mig. Gik ud der vindue der. Åh, oh, shit, de ser mig. What? Okay. Det går meget der game. Så hvis alle der kan knock dem op. Det kan. Glorious victory. Oh my god, the damage. Nå, nu ved jeg, hvad Sambles gør. Det er det, man oh my god! Sin destroyer. TF kommer også. Ej, jeg kunne ikke komme tæt nok på til at f***ing double V. Vi kan bare blive her. Han har ultet, Kane. Han har ultet. Meget what? Jamen, Kane gør f***ing ondt, altså. De slags, dem der er døde på noget. Åh. Jeg dør da gerne. Flash. Flash, han er ikke også der, så tror jeg. Oj, hvis jeg ramte mit kub der, så er noget færdigt. Let me push! Ja. Yeah. No. No, help! Han kan dræbe og storm. Nå, for kære han ikke. Jeg ramte et 3 slag på ham. Åh, come on. Yes, nice. God, Magnus. We don't care, Magnus. We don't care. Magnus. And you with my baby, yeah. Væk så aldrig igen. Midt under. Yep. Nice. Du dodge alle hendes abilities. Oh god. Shut down.
Og jeg, da Thresh hexflashede... Er der stille lyset? ...efter Magnus, der... Hvad fik jeg shot der? Oh, nice. Oh, I have no CC. Jeg har nogle 5 sekunder. Nej, dreng. I mean, I meant to do that. Oh, han flashede han. Han flashede. Nå, oh, det var derfor han flashede. Oh, shit. Det er jo en drømme, Jon, at spille mod det her. Den her Jon her, er garanteret lige blevet crushet til Jon, og så tænkte han... Oh, jeg kommer ned, Yeah. Hun har vist flash. Yes! The setup! Oh, nice! Fuck good!